Vise! Det er så svært at komme op ad trappen her med det nye røghus. Hvor er solen, Vise? Jamen lige, mor. De har jo bygget i højden her på Nytorv. Statsminister Stauning sagde i sin nytårstale... Lille mor, du mener Lars Lykke. Han sagde, at de ville rive alle de grimme højhuse ned i ghettoerne. Og jeg kan jo se, at der er en del, der allerede er rykket ud, så de er nok ved at gøre klar. Jamen, lille mor, kan du da slet ikke huske, vi var til indvielse af Nytorv 1. september sidste år? Var det der, hvor valmuen sprang rundt i valmælstrakter? Valmuen hedder det. Og en mand med næsehue stod og rørte i kødgrudderne. Jamen, lillemor, det var jo kongen Nikolaj Kirk. Og så var det nogle folkedansere ude fra Røgle. Jamen, godmorgen, de damer. Smukker end nogensinde. Hvad siger knækken, Misse? Lillemor, han siger, vi aldrig før har set så godt ud. Vi har jo også lige fået en fuld makeover. Danmarks Radio har restaureret os, så vi står skarpere end nogensinde før. Ja, jamen så da hjertelig velkommen. Kan han få krabberne væk? Der, Misse, den mand er usædelig. Jamen, lille... Der er ingen, der har rørt mit lægeme siden Fernando døde i 1895. Jamen, lille mor, det er jo borgmesteren, Johannes Lundsfrid Jensen. Sådan en opløben knægt. Jeg vil tale med Herman Jensen. Lille mor, han er jo ikke borgmester længere. Men hvad kan jeg ellers gøre for de damer? Vi er kommet for at hente den grå Atlaskes. Jeg forstår ikke helt, hvad... Er det ikke damernes magasin? Nej, her på Nytorv tror jeg kun, vi har pigernes over. Så skulle jeg alligevel have stemt på den knæk fra Bubbers. Jamen, lille mor. Bubbers Mike, han nåede jo slet ikke at stille op. Og nu har hans mor overtaget forretningen. Ja. Det er også meget bedre, hvis mødrene overtager styringen, ligesom her, Misse! Mor er den bedste i verden. Misse! Hold op med det skråleri! Du sætter jo alt det tingeltangel, de har ændret i loftet i svingninger. Har I glemt at tage julepynten ned, knægt? Lille mor, det er en uro. Ja, og den hedder Valens Hjerte. Og den er konstant i bevægelse, ligesom hjertet, der pumper blodet rundt i kroppen. Jamen, der er jo ikke noget blod, Misse. Nej, det er den valg, han har opfået metalforurening fra kabelfabrikken. Ja, jeg tror, den pumper messingsuppe rundt. Men som borgmester, så håber jeg, at de damer, de vil benytte sig af nogle af alle kommunens tilbud. Misse har vinterbadet ned ved den nye marina hele vinteren. Ja, jeg fik sådan en lyst, da jeg så dem i badebukser. Ja. Jeg ved indvielsen af vinterbadefaciliteterne. Ja, og mor siger, at jeg trænger til nogle kolde afvaskninger. Misse, opfør dig ordentligt! Lille mor, han drager sådan. For du er mit stjerneskud, giv at du må holde ud. 30 år på magtens tinde, lige som sten. Filosofisk humanist, højredrejet socialist, med lidt kløgt og kompromiser går det enormt. Skæbnens spil,
mig en titel til. Her står jeg med mit smil, blev byens stjerne. Hør nu, venner, vær på vagt. Han har ordet i sin magt. Han må stryl og binde næsten ligesom sten. Ja, men så vil jeg sige tak for sangen til de damer. Men pligterne kalder jo herinde. Han kan jo komme over med den grå slaskes, når den er færdig. Jeg har brug for en besøgsven. Arbejdsprøvning på et plejecenter her i Middelfart Kommune. Der er høje forventninger til sådan en slags som mig. Man forventer, at jeg kan løse mange vanskelige opgaver og erstatte både den ene og den anden. Jeg gør mit bedste. Det er kodet ind. Det virker altid. Jeg løfter de tungeste madammer. Sådan er det at være i arbejdsprøvning. Jeg går derind, hvor der lugter værst, og hvor der er mest beskidt. Jeg gør mit bedste. Jeg husker alt. Så derfor behøver jeg ikke at bruge tid på dokumentation. De andre, de snakker om pause. Jeg kender ikke det ord i mit ordforråd. Sådan er det at være i arbejdsprøvning. Varmen i mine hænder kan reguleres efter behov. Jeg servicerer, jeg henter og jeg bringer. Jeg gør mit bedste. Høflighed og venlighed er en selvfølge. Jeg tager imod slag og spark, uden at brokke mig. Sådan er det at være i arbejdsprøvning. Efter en endt dag, der gør det godt at få ladet batterierne op og få renset harddisken. Og så er jeg klar til en ny dag. Åh, jeg glemte at præsentere mig. Jeg hedder MX41-47C. Jeg kommer fra Mobile Industrial Robots, men kald mig bare robot. Det er skide farligt at være pensionist. Ja, der er ingen, der har overlevet det endnu. Nå, men jeg har ellers været på sådan et overlevelseskursus. Kommunen, de er stadigvæk helt vilde med at gøre os ældre selvhjulpende. Så deres nyeste påhit, det er sådan et rehabiliteringskursus. Vildmarkstur i Henskavlskoven.
De har valgt at kalde det Genfind din egen indre unge vildmand. Da min kone hørte det, så mente hun jo nok, at det var som at finde en nål i en høst. Nå, men først skulle vi på sådan en slags session hos en læge, som skulle afgøre, om vi overhovedet kunne overleve sådan et overlevelse. Min nabo, han gad ikke at være med. Han ville hellere blive hjemme og se Barnaby. Så han satsede på at blive kasseret. Så han sagde, at han havde et uendeligt dårligt syn. Det troede lægen ikke på. Men så hævde min nabo et billede frem af sin kone, og så blev han fandme kasseret, skal jeg love for. Nå, men så blev det min tur. Så spurgte han sådan først til min albuene helbredstilstand. Så sagde jeg til ham, at hvis man sådan kigger på min tilstandsrapport, så har jeg efterhånden fået en hel masse K3'er. Ja, jeg har faktisk så meget vand i knæene, at jeg aldrig går ud uden paraply. Og så har jeg en helvedes hovedpine. Men det mener min kone nu er fantomsmerter. Nå, så spurgte han, om jeg havde rejsningsproblemer. Ja, sagde jeg. Næsten hele tiden, sagde jeg. Men så tænker jeg bare på noget andet, og så går det ligesom over. Så spurgte han, om jeg da ikke fik sådan en god kost. Nej, det synes jeg ikke, sagde jeg. Nej, min kones mad, den smelter altid på tungen. Nå, sagde han, det lyder da ellers dejligt. Nej, det synes jeg ikke, sagde jeg. Jeg synes da godt, hun kunne tøge den op før. Så var det, han spurgte, om jeg havde været organdonor. Ja, hos klinik Ole Ege. Hos Ole Ege, penislægen, sagde han. Ja. Sidste gang jeg var der, der donerede jeg der 14 centimeter. Det er også derfor, jeg kan passe mine bukser igen. Nå, men så han mig træt ud, og så sagde han, at jeg da vist var meget velegnet til at komme på det rehabiliteringskurs. Så kørte vi alle sammen, os ældre mænd, ude i Hedskavskoven, ude til basen. Og der stod kursuslederen, og han udleverede en hjelm, kampuniform, nye støvler og en halv bjerger. Ja, nu griner de, fru. Men det krævede han, for han ville ikke have, at vi skulle stå og tisse på de nye indkøbte støvler. Så skulle vi alle sammen sove i et kæmpestort telt. Og den første nat, der kom kursuslederen ind, og så råbte han, så er klokken 4! Hold kæft, jeg blev småsur, mand. Så jeg dukkede hovedet op og sagde, så se der for helvede at komme i seng, vi skal sikkert tidligere op næste morgen, så blev han skidesur. Så blev vi alle sammen jaget ud af teltet, og så skulle vi stå lidt parat udenfor. Altså på rækker og gelé. Og så sagde han, og så kan I for min skyld godt stå her, indtil I rådner op. Så rakte jeg lige så forsigtigt fingeren i vejret og sagde, tillader jeg kursusleder, at vi fratræder nu, for
fordi jeg synes, at Johansen, som står ved min side, er begyndt at lukke. Nå, men så skulle vi ud på øvelse alle sammen. Og vi blev kørt to og to ud til et fremmed sted, ude i Henskovskov. Og så skulle vi selv finde hjem. Johansen og jeg, vi kunne ikke finde en skid. Ja, vi kunne faktisk ikke engang finde ud af hinanden. Men så havde vi forvildt os op på Henskov Slot, op på terrassen. Der stod der en helt flok kølige pilsner og et bord, som tjeneren havde sat ud til kursisterne. Nu skal jeg lige huske at sige, at Johansen, han lider af en meget sjælden sygdom, der hedder telepatisk klaustrofobi. Ved I, hvad det er? Nå, det er sådan, at hvis man har sådan en angst for lukket rum, så overføres den telepatisk helt frygt til Johansen. Ja, han er faktisk så hårdt angrebet, at han ikke engang kan tåle at se en øl, der er spærret ind i en flaske. Så var det, vi gik i gang med at befri alle bajerne. Og da vi sådan var kommet godt på vej, så blev vi enige om Johansen og jeg, at vi kunne kalde os Bajernes Befrielsesfront. Nå, men efter sådan 20 stykker, så havde Johansen det helt godt igen. Han var næsten symptomfri. Og så blev vi enige om, at vi da vi skulle tilbage til basen igen. Så vi gik ud til landevejen og begyndte at blaffe i håb, om vi kunne blive taget op. Og der kørte også mange biler forbi med unge mænd i deres flotte, flotte biler. Og de vinkede og de smilede, men der var ikke en, der holdt. Nej, de troede bare, at vi gav alle bilerne likes, som de kørte forbi. Thumbs ups! Nå, men i mellemtiden var kursuslederen blevet en lille smule bekymret. Nej, han var så bekymret, at Johansen, han tænkte på, hvor den ungdom, det er da også satans, de kører forbi alle sammen. De har ingen moral mere. Nej, de går bare i seng med hinanden på kryds og tværs. Nej, da jeg var ung, der gik jeg først i seng med min kone, da jeg var blevet gift. Hvad med dig, sagde han til mig. Gjorde du det? Nej, det kan jeg altså ikke lige huske, hvor var det egentlig din kones pigenavn var. Men så var det, vi opdagede, at demensrejshold, de flyttede os tilbage igen til basen. Og jeg skal da lov for, at kursuslederen, han var blevet træt. Han sendte os hjem før tid. Meget før tid. Og da jeg kom hjem, så gik jeg ind i soveværelset. Og der lå min kone i det barste negligé. Så tænkte jeg, nu vil jeg vise hende min egen indre vildmand. Så jeg tog frakken af og skulle lige tage hængen ind i klædeskabet i soveværelset. Så stod der en mand der. Hav, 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 sagde jeg. Hvad laver de her? Ja, jeg er jo skadedyrsbekæmper, sagde jeg. Jeres kone har ringet og bedt mig om at udrydde alle de møl, der er i jeres klædeskab. Nå, sagde han. Hvorfor fanden er de så nøje? Ja, sagde han. Der kan I bare se, hvor aggressiv sådan nogle små møl kan være. Så lukkede jeg klædeskabet. Jeg skulle noget, så nu gik jeg herhen, så kan han gøre sit arbejde færdigt i fred, kan han. Hvad siger de? De tror ikke på mig. Jo. Jeg har faktisk kursusbeviset her. Der står, denne mand er i den grad rehabiliteret. Han må betragtes som det største comeback siden Lazarus. Tak for i aften.
lige starte med at sige, at da tekstforfatterne delte sange og numre ud, der fik jeg simpelthen det værste af dem alle sammen. Ja, jeg nægtede ganske enkelt at synge det, men da jeg jo i al beskedenhed kan det lidt med vers og rim og remser, så tænkte jeg, og jeg har i øvrigt også lige været i Cirkusrevyen og se, hvordan man gør, så tænkte jeg, ha, den klarer du selv. Så Svende, skal vi prøve at give den på melodien, du ved, marsvinenes slagsang. Jeg er havren. Er du klar? Og så skal jeg lige, inden du starter, skal jeg sige, inspirationen til den har jeg fundet på Facebook. Fordi der kan man nemlig se, hvad det er, der optager strigonitterne det sidste år tilbage. Ja, skal vi? Og husk, Svende, du er ledsagende pianist. Så kører vi. Vil du gå en tur på Nordenstrand? På en dag, hvor der er meget vand. Husk at tage de lange røjsere på. Der er ingen steder, du kan gå på. Svende, har du... Prøv lige at følge med, ikke? Førhen kunne du kravle op på land og få tørre tæer i græs og sand. Nu er der sommerhuse i lange rækker, omkranset af bøg i lange hækker. Du skal huske, du er ledsagende. Nå, det er dig, der skal følge mig. Kom så. Man kunne før gå af de smalle stier, uden at have trænet som fakir. Nu har brumbaranker spredt sig vidt, så man følges med en samurit. Arkitekter tegner store kasser, men de glemmer tit nu også, om de passer. Ind i miljø og giver konflikt. Tænk på Vestergades nye udsigt. En plejemor kom sidste jul i nød. Søde julekager hun forbød. Sidste pebernød den var så bagt. Men det sidste ord var ikke sagt. En forældre blev så gal og sur og sur. Plejemor hun fik det store fur i stiften. Svende, rolig, det er kunstnerisk frihed. Og det endte med, at barnet fik pebernødder med hver dag som slik i sin madpakke. Man får jo, hvad man betaler for. Nymodens pjat. I gamle dage, dengang da jeg var ung, så kunne man klare alt via en god gammeldags telefon, med en god gammeldags drejeskive. Eller man mødte op helt personligt og talte med rigtige levende mennesker. Men i dag, der skal alting klares via en app. Man kan ikke rejse. Man kan ikke gå i banken. Man kan ikke bestille sin avis, uden at man har en app. Ja, ja, nu er Coop også hoppet på vognen. Så de gode tilbud, jeg før fik, dem kan jeg ikke få mere, fordi jeg ikke har nogen app. Simpelthen for dårligt. Efter jeg i mange, mange år har lagt mine surt sammensparede skillinger hos dem. Med manden, det er hyggeligt og rart. Vi har en række hushandler i vores brugs, hvor vi har kundekort, det er klart. Alting gik faktisk hængt som spor.
om det er for slapt. Førhen kunne vi få kød og kunne mæske os i 10 liter søde. Nu må vi nøjes med postevand og på øl, vi tænker kan. Nok til lille ko op, nej. Før appen kom, kunne vi fylde tilbud ned i vores bom. Nu hvor vi begge på smartphones er knappe og ikke kan appe, er indkøbsvognen tom. Men nu skal I alligevel høre det værste, som de bød mig efter 50 år som medejer. Jeg så et tilbud hos Coop. På tartelet og helt top. En femmer for hele 10, det var hvad jeg skulle give. Og jeg stadig strak galop. Da jeg jo kundekortet frem, så kostede de 10 og ikke 5. Fordi jeg ikke havde app, jeg fik optrændt et prop. Før fik jeg app, kunne vi rejse lige for vinteren slap. Nu betaler vi fuld pris forbandet om at blive her i landet i skud og sne og sjam. Sagde du julerabat? Slut med godter og med sildesalat. Ingen gås blev i julen serveret. Det der blev konsumeret var vores kondolat. Ned med tyranniet og diskrimination. Lad os blive befriet for PC og smarttelefon. Og så siger de godt nok, at vi godt kan få tilbudene alligevel. For uden app kan det ske, at man kan få de tilbud, som man kan se. Man skal bare på computerne være på dutterne, men vi har ingen PC. Men nu skal de også have sandheden at vide, ja, de skal. Tag jeres app. Stik dem op, og fru Grå fik en rap. Vil I have mig som medejer? Skal det være, som det plejer? Uden PC og app. Jeg skal nemlig ud og handle i Føtex. Åh, jeg er godt nok så træt af Middelfart Kommune. Simpelthen. Ja, det er, jeg kan sgu godt nok ikke være bekendt at sige det, fordi jamen, med den nye borgmester, og intentionerne er sgu også nok gode nok. Men bare ikke for mig. Jeg er simpelthen så træt. Jeg ved hvad, det hele det startede faktisk, dengang min kone, den lille sangfugl, hun fløj hjem til vor Herre. Og i guder, hvor hun kunne kvide. Det var så skønt, så skønt. Ja, lidt stilhed indimellem, det var nu heller ikke at fragt. Ej. Men stilhed. Det har der da ved Gud ikke været lige siden. Der kommer rendende den ene og den anden fra kommunen. Ja, jeg tror sgu godt nok, at jeg er temmelig halvpopulær hos de der kommunale medarbejdere. Ja, se bare, nu kommer der allerede en igen. Det er ikke til at være i fred. Hej, hej. Ja, hej. Jeg hedder Karina. Jeg kommer fra kommunen. Ja. Jeg er konsulent på det gode måltid. Nej, skal du lave mad til mig så? Nej, det skal jeg nu ikke. Jeg kommer for sådan at gøre spisesituationen lidt hyggelig. Hyggelig? Hvordan hyggelig? Ja, sådan med lys og servietter og fine tallerkener og pæne duer og sådan blomster. Ej, ud med dig da igen. Ved du hvad? Nu har jeg i 42 år døjet med sodende stearinlys og servietter, der smitter af på læberne. Hvem? Nej, gud fader ved dig. Ud, sagde jeg. Det gode måltid, hvor Herre bevares. Nu har jeg de sidste 12 år slået mave ovenpå min dejlige mad om middagen. Ved I hvad de byder os nu? 3 halve klemmer at slå mave på. Det er jo ikke noget, vel? Nej, og så flytter de den varme mad hen om aftenen. Ja, det fratager sgu da enhver mand muligheden for at slippe for opvasken. Er I ikke enige? Ja. Der er nogen, der burde meldes for landsforræderi her. Det.
Og så vil de bekæmpe ensomhed og kedsomhed og hjælpeløshed. Ja, hvor herre bevares. Og så sender de en visitator ud, som, ja, dengang jeg så hende i døren, og så det skår, der kom der, der havde jeg sgu da glædet mig til sådan at blive visiteret på enkelte steder. Men nej, det er snikkesnak. Snikkesnak, du. Det er, hvad de har at levere. Hej, hej. Ja, jeg hedder Karina. Jeg kommer fra kommunen. Jeg er din personlige hjemmetræner. Hjemmetræner? Jeg skal sgu da ikke trænes. Jeg er da fint for fejl. Du sætter dig lige, ikke? Vi skal jo undersøge dit træningspotentiale. Du fik lige lidt slagside der. Jeg retter dig lige op. Men jeg skal jo da også lige, ikke? Du fik slagside igen, kan jeg se. Vi retter dig lige op. Ved du hvad? Nu er det fandme ud. Jeg skal ikke trænes. Jeg skal ikke rettes op. Jeg skal bare slå en skidskade. Hvad er der egentlig galt med hjælpeløshed? Hvad? Altså, jeg elsker simpelthen at være hjælpeløs. Hvordan pokker tror I ellers, at jeg får alle goderne fra de enlige nabokoner med? Sådan en skål lun suppe, hva'? Og en varm tærte. Og måske et kys på panden og et klap på kinden. Ja, i bedste tilfælde et lille knus. Jeg elsker at være hjælpeløs. Og ensomhed. Ved I hvad? Det kan kommunen sgu godt stoppe skråt op. Det siger jeg bare. Jeg har hjernemassens ord for, at det er sundt at kede sig. Ja, det skal man faktisk øve sig helt fra barn af. Ja, det er rigtigt. Og tænk på det, I politikere. Lad være med at snakke om jeres kedsomhed. Tænk på noget andet og ked jer i stedet for alt det pjat her. Er der nogen, der har set en postkasse? Ja, for jeg skal sige, at min kæreste og jeg, vi er sådan nogle gammeldags typer. Vi skriver breve til hinanden. Ja, det kan godt give lidt problemer jo. Altså, i det forrige brev, der inviterede han mig i teateret om fredagen. Jeg fik det først om mandagen. Så det kunne jo ikke rigtig lade sig gøre. Men sådan er det jo. I dagens verden er det klart, at alt skal gå med hulens fart. Og det kan være svært sådan helt at følge med. Vi prøver alle på det, men nogen går den anden vej. Vil ikke være med at stå et af et andet sted. Var det alt for skræbt på snor? Hvor blev du mon tabt? På snor. Man kan klare alt på ganske få minutter, men det er ligesom om at energien smutter. Dampen den er gået af. Ja, det er hvad jeg tror. Vi har mistet på snor. Porto til en million og skidt ekspedition. Man skal sgu være stærk i troen, hvis man tror, man kan blive på sin tron. Sendte julekort til mor, til Strib, hvor hun jo altså bor. Sendte det den 15. december, det kom frem i året efter i november. Inklusive strafporto, og den var stor, for prisen var sted i PostNord. De røde kasser tager de ned, til nogle ganske få tilbage blev. Så det kan være svært sådan ikke at finde nogen. Jeg prøver stadig på det, for jeg nyder jo at skrive brev. Men postomdeling, det er snart den reneste fiktion. Fik en invitation i fjor. Det var fra min store bror.
han skulle kremere. Hvorfor mon I tror, han havde sendt invitationen til mig med postnord? Nå, jeg må også se at få sendt det her brev. Ja, det er altså ikke til min kæreste. Nej, det er en invitation til min fødselsdag. Festen er i overmorgen, og det er til min fætter, det dumme svin. Så kom ikke og sige, at man ikke kan bruge postnord til noget. Kommer han? Det kalder jeg fandme borgmester til tiden. Goddag, Johannes. Goddag, Sten. Og velkommen i disse hellige haller. Ja, tak. Ja, tak. Hvad har du på hjertet, siden vi skal mødes her på Guldkronen? Ja, det vil jeg, når vi skulle tilbage til lidt senere. Nå. Jeg skal lige spørge dig noget først. Hvad er det nu lige din mor, hun her? Hun hedder da Bit, det ved du så godt. Ja, der er min mor jo noget mere. Nå, kom, hvad da? Hun hedder Bit Tind. Men så synes jeg, at det er ret sjovt, at din mor, hun er menighedsrådsformand. Ja. Det var min far også. Mm-hmm. Og så er lige vi blevet borgmester begge to. Hvad siger du til det? Ja, ja, hvad skal vi snart sige til det? Men har du andet på hjertet end sådan lidt gammel vidighed at trække op i? Ja, hvad skal jeg sige? Jeg synes, du skal melde sig den store bagedyst. Den store bagedyst? Ja. Som borgmester kan man fandme nemt få brug for at bage på revkager. Jamen se nu bare ved kommunalvalget 1998. Da tabte Socialdemokraterne flertal i byrådet. Mm. Det var dengang, der var 19 medlemmer. Ja. Og fru installatør, de radikales spidskandidat Birgit Jensen, hun havde allerede dækket op hjemme til 10 personer med kaffe og cognac og borgmesterstangen. Der kom kun 9. Jeg skal nemlig sige dig, jeg er bare fandme en revkat, er vi nu. Jeg lukker ham lillefælder BR fra Dansk Folkeparti, Bent Rasmussen, over på min tid ved at forære ham formandsposten i teknisk udvalg. Og som jeg siger, det er sgu lige meget, der huller i vejen eller er der i hovedet. Nå, så bliver det altså 10-9 ja. Til mig. Men bortset fra alt det historiske, hvad skal vi så her på Guldkronen i dag? Ja, nu er det jo sådan, at de store kongelige statsoverhoveder bliver kronet i kirken. Og nu her, hvor Guldkronen jo nærmest er blevet et heldigt sted, så synes jeg, det er det rigtige sted at gøre det. Og så vil jeg da skynde mig at sige, at forfatteren til kongens fald, det var Johannes V. Jensen, og ikke Johannes L. Jensen. Men sæt dig ned, så skal jeg fortælle dig noget. Mm. Tænk, at der gik 31 år. Jeg husker det, som om det var i går. Kæmpe stor var kæven. Jeg fik borgmester kæven om halsen, mens jeg endnu havde hår. Fra eminensen, den første Lundsfru Jensen, modtog jeg posten med stil. Jeg blev ny borgmester og fik kongelige gæster på Ridderkors, hvilken profil. Jo, jeg var stolt, bare 35 år. Jeg som Danmarks yngste borgmesterposten for og bliver hævet til skyen som første mand i byen. Jo, jeg var stolt, I forstår. Jeg kom hurtigt på den grønne gren, fik bestyrelsesposter og mange fede ben. Jeg er ingen tosse, formand blev jeg også. Vogt dig, høst erfaring, lyt til sten. I evighed om mit korthus
til falsam. Skulle jeg sige tak til Knud Steen, evig direktør, som blev sat uden for døren. På business class gik han vildt ind. Nå, men trods alt 31 gode år, er det da for tidligt, man som borgmester går med ridderkors. Har jeg toppet, jeg som evig formand stoppet. Man ved, at det sker, men hvornår. Men nu håber jeg, at du forstår, som menigt tager jeg lige 4 år. Men jeg har den glæde, min borgmester glæde, lige nu om halsen du får. Som eminensen, den anden Lunds fru Jensen, nu som borgmester du står. I fine nye lokaler, hvor du kan fære, hvem der skal være hvad og hvornår. Jamen nu er det jo sådan, det er længere end mig, som der bestemt, men alligevel siger jeg, du skal ikke få bandes. Velkommen, Johannes. Du har fuld støtte for mig. Tak for det, Sten. Og nu, for det er mig, der må bestemme, ved du hvad? Så synes jeg, at vi skal sætte Annie Tyrestrup til at synge for til 1. maj. Fordi nu er hun jo forladt Dansk Folkeparti, og der er sgu ingen, der ved rigtig, hvor hun står henne. Så det gør vi, ja. Nej, fandme nej. Det bliver ligesom det plejer. Er du klar, Svende? Når jeg ser et rødt flag smælde på en damgård på frisk dag, kan jeg høre det selv som fortælle om min hjerte, min folk og min sag. Og jeg rejser mig trods ind i rømmen, mens det kogler af kraft i mit blod. Sig det fag, er du smældende og rømmende. Yeah.
har lige et par ord. Undskyld, Anneli. Jamen, det vil jeg også lige have lov at sige. Men hvad, så skynd dig at sige, hvad du vil. Jamen, det må du så sige det da. Men jeg vil jo sådan set have kaldt dig heroppe på scenen, Anneli. Ja, tak. Fordi det jeg gerne vil sige, det er jo, at vi har nogle stykker, vi godt lige vil give en lille præsent, en lille hilsen. Allerførst så har vi vores instruktør, Anneli, som I sikkert har bemærket. Tusind tak for kraften, Anneli. Det har været fantastisk, som vi plejer. Så har vi... hvis du ikke kan lige at være heroppe... Det kan du ikke. Det er smidst. Skal jeg sige det højt? Ja. Så har vi hernede foran, det er ikke en nærsyn publikum, og det er vores dejlige chauffør, Gerda. Så vil du komme herop, eller skal jeg række til? Vi kommer ikke hjem endnu. Det tager lidt tid, det her. Sådan er det at komme på den sidste aften. Så har vi to vidunderlige damer ude bagved, som sminker os og klæder os på og hjælper os med alt muligt. Ja, hvad som helst vi har brug for at lave mad til os. Tør os ved, sætter på ryggen på. Anne-Marie og Karen Lisbeth. Og den ikke klikker, den her, det er bare vildt. En lille rute. Det var kvinderne, så har vi jo også to vidunderlige mænd, vi godt lige vil hylde. Den ene, det er vores musiker, Svenne. Han får ikke rosévin og roser, for det skal være noget lidt mere barsk. Vil du heroppe, eller vil du give mig? Tak, tak, tak.